Sang om at sige farvel. Du ligger der forslået, iført hospitalets skjorte. Maskinen trækker vejret for dig, håret tungt af blod. Men jeg kan se, at du er fløjet væk, for længst er borte. Jeg retter på din dyne og rører ved din fod. Nu kommer lægen ind og taler lavmælt med sin stemme, og siger ting og bruger den slags ord, som læger bruger. Men ordene betyder ikke spor. Dem kan han glemme. For der er ikke noget at sige. Ikke noget, der dur. De taler om, at det er slut. At du er hjernedød. At vi skal slukke for din respirator. Mit hjerte er en iskold radiator. Jeg rører din kind, som er så varm og blød. De slukker på kontakten, og det siger et køligt klik. Jeg ved, det er det rigtige at gøre, for du er over alle bjerge, har dit på det tørre. Jeg ved, du mærker intet, det er kun et lille prik. På skærmen bipper det, men jeg kan se, det lukker ned. Nu er du død, og det er slut. Maskinen, den er stoppet. Jeg ved, at jeg bør græde, men det føles ligesom poppet, for du er smuk og fuld af ro og fred. Din sjæl, den er rejst langt, langt væk. Din krop er blot en skal, som nødderne vi fandt under septembers høje himmel. Jeg knækkede dem med tænderne. Du sagde, stop en halv. Den tanke varmer mig og gør mig svimmel. Måske du nu er stjernestøv. Måske en glad delfin. Måske er du en fugl for uden vinger. Måske er du i luften, som jeg trækker ud og ind, og i Mariehønen på min finger. Jeg tænker, at du flyder rundt i jordens atmosfære, og er hos mig til evig tid, og hjælper med at bære. Det tænker jeg at svare, hvis en af ungerne skulle spørge, for det at blive ingenting, det lader sig ikke gøre.